speed på det der. Og Alex er i gang. 8 sekunder. 10 sekunder, 50 sekunder er der tilbage. Der er brugt en sjettedel af tiden. Er der 5 sjettedel romkugle tilbage, mand? Kan du mærke, hvordan den bliver klæbrig, hvis han vokser nu? Du skal huske at sluge. Den bliver svær at sluge, den der. Fy for satan. Ja, nu har du brugt halvdelen af tiden, Alex. Lige knappen op. Hvordan har du det? 30 sekunder tilbage. Ja, det Ja. er en dejlig sag. Kom nu, 20 sekunder. Sådan en lille kugle Du der. skal presse på. Er der der. Ja, nu er der mindre end 20. Der er 15 tilbage. 15. Det er svært, man regnede med. Jeg lover dig. Kom så, Alex. 10 sekunder. Du kan ikke. Nej. Hvad er det for en flok? Pussy James. Pussy James. Han har fået pest i næsen. Nå, det var det. Den er en lille smule klæd i kindterne, den der. Der kæft, det er bare fordi hun har en romkugle, mand. Det endte med konkurrence. Ja, men godt kæmpet. Jeg så det første bid der. Nu er bare større, synes jeg, mand. Nej, jeg kan godt lov til at sige, at det er svært. Det er meget svært. Du skulle til at prøve det hjemme i stuerne. Det er utroligt svært, når man kun er 11 år. Ja, og det er store. Jeg vil godt sige, det er rigtige kantinemutter, der har lavet dem her. Det er ikke for småbørn. Og de er rullet mellem lårene. Det er jo, jeg får det helt dårligt. Var der hår i romkuglen? Nej, noget med en tæller den. Nå, det var spas.